I den her video vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg tømmer min skærm. Jeg viser det på 2 måder. 1 er ude i haven, og 2 er inde i mit værksted, hvor jeg har mit stativ. Jeg starter med at mærke efter, om græsset det er vådt, så min skærm ikke bliver for våd. Dernæst er det også vigtigt, at det ikke blæser for meget. Helst ikke mere end 2-3 meter i sekundet. Og for en god ordens skyld, så kig lige på vejrudsigten, om der kommer en regnby på vej. Jeg starter med at lægge min skærm ud, så bunden af min skærm ligger på græsset. Dernæst tager jeg den ene vingetip og begynder at ryste sandet ind mod skærmen. Det er typisk i vingetippen, hvor der ligger meget sand. Og jeg ryster bare ud til siderne og frem og tilbage og får så meget af sandet ind til celleåbningerne. Der findes også de her velcro-åbninger på nogle af skærmene, hvor du kan hælde det yderste sand ud. Personligt så bruger jeg det ikke så meget selv. Men ellers bare gå i gang med at ryste frem og tilbage og få så meget sand du kan ind i midten. Og derefter tager jeg bagenden af skærmen og ryster sandet mod celleåbningerne. Og når jeg kan høre, at alt sandet er ved celleåbningen, så giver det et ordentligt ryk, så sandet det flyver ud af celleåbningerne. Og det er jo selvfølgelig noget, jeg gør hele vejen hen. Hvis du er lige så heldig som mig at have et værksted, hvor du kan have plads til din skærm, så vil jeg kraftigt anbefale at få lavet et stativ. Det jeg starter med at gøre her igen, det er, at jeg tager sandet og ryster fra vingetippen og ind mod celleåbningen, ligesom ude ved græsset. Derefter tager jeg min skærm og spænder den fast til presenning-klemmerne til mit stativ, så jeg kan hejse min skærm op. Derefter så tager jeg en kost, og jeg banker let på skærmen og banker sandet af cellevæggene ind i skærmen ned til celleåbningerne, fordi det kan faktisk godt sidde rimelig godt fast. Og jeg gør det selvfølgelig også på den anden side. Du kan høre sandet ryge ned til celleåbningen, når du gør den her metode. Selvom jeg har været ude og rense skærmen 2 gange ude i haven, så lå der stadigvæk en lille mængde sand inde i min skærm. Det jeg gør her, det er, at jeg ryster sandet til den ene side af stiverne i celleåbningen og tager vrangen ud af for at få sandet ud. Du kan også godt støvsuge det med en svag sugeevne, men jeg synes metoden her med vrang ud af, den er meget nemmere. Og husk, nu når du alligevel har din skærm ude, så kan du lige så godt tjekke dine liner for brud eller skader. Det er din egen sikkerhed, du skal tænke på. Tusind tak, fordi I gad at se med den her video.